Mekanikeren Peter har fået en bil ind på værkstedet, hvor motorlampen lyser. Han har sat Bosch-testeren til bilen for at starte fejlfindingen, men er usikker på, hvilken komponent fejlkoden omhandler. Han har brug for hjælp og ringer derfor til Bosch Teknisk Hotline. Hos Bosch Teknisk Hotline sidder flere agenter klar til at hjælpe. Robert modtager Peters opkald og sætter sig ind i problemstillingen. For bedre at kunne hjælpe Peter, får Robert hans telefonnummer og sender ham en sms med et link til Bosch Insight. Ved at klikke på linket aktiverer Peter videosupporten ved hjælp af et tryk på skærmen. Robert kan nu se, hvad Peter ser via hans mobiltelefon og guider ham til komponenten, som han har problemer med. For bedre at kunne se komponenten, tænder Robert mobiltelefonens lygte via fjernaktivering. Når mobilen peger på det rette sted, tager Robert et billede med mobiltelefonen. Dette billede kan han nu bruge til at udpege, hvor Peter skal kigge hen. Peter har også mulighed for at tegne på billedet. For at hjælpe Peter videre, viser Robert ham et diagram og forklarer, hvordan komponenten er forbundet og hvordan den skal testes. Robert guider Peter gennem diagrammet ved at pege med sin mus og tegne på diagrammet. Peter måler nu på bilen og kan konstatere, at der ikke kommer spænding til komponenten. Han mener, at spændingen kommer fra relæet nederst på diagrammet, men Robert forklarer, at spændingen kommer fra sikring nummer 24 øverst på diagrammet. Robert viser Peter en tegning af sikringsboksen, hvor han med en rød pil indikerer placeringen af sikring nummer 24. Efter at have udmålt sikringen og konstateret, at den er defekt, udskifter han sikringen, sletter fejlkoden og kontrollerer, at bilen virker som den skal. Peter takker Robert for hjælpen, og videosupporten afsluttes.